Hej guys, og velkommen tilbage til endnu en episode af Outlast med mig. Så ja, lad os gå videre. Og damn, jeg har helt glemt, at vi har flækket vores kamera, fordi det faldt ned. I mean, det kan jo ske, right? I mean, det kender I sikkert også, hvis I nogensinde har tabt jeres telefon før. I don't know if I har. Det her ser lidt sus ud. I mean, yes. Uh-oh. Jeg stoler ikke på det her sted. Overhovedet ikke. Hallo, er der nogen hjemme? Batteri måske? Batteri kunne være virkelig nice. Always nice to have more batteries. Fuck mig i røven. Please, en eller anden. Ah, shit. Ah, shit. Oh my ass, please. Oh, do not clinch me. Oh, nice body and nice face, bro. Damn, han smiler meget. Han må være i godt humør. Bro. Jeg kunne løbe, men... Oh my god, det er kind of scary. Jeg kunne løbe, men jeg tror måske, det er en dum idé at løbe. Right? I mean... Oh my god. Oh god, oh my god, nice body, bro, I like it, jeg har lyst til sådan putte med dig. Kan du ikke være min bamsefar til, når jeg skal sove? Jeez, jeg vil sove virkelig tryg ved dig. Oh god. Hørte du min maverumle? Please go. Bro. Der var ikke noget. Okay. Please gå til højre. Jeg tror, han går til venstre. No way. No way. Oh my god. Oh my god. Okay, okay. My ass is gone. My ass is gone. My ass is gone. My ass is gone. Look, den er der. Bye bye. Oh my god. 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 Lad os gå herhen. Jeg ved ikke, om det er herhen, jeg skal være. Everything is good. Hej. Well, han ser ikke så godt ud. Er du okay? Lad os lige gå ind til ham og sige hej. Det kan være, at han savner at have nogle company. Damn, jeg burde have kigget på de andre rum også. Men jeg er kinda så bange for ham der big dude. Hvad skal vi kalde ham egentlig? Piggy? Er det ikke mindst, fordi han kalder mig for... Vent, det er nok den her, hvor jeg skal, så... Jeg vil lige prøve at gå tilbage. Jeg vil nok kalde ham for Piggy, fordi... Han kalder mig for Piggy. And I don't like it. So I'll call you Piggy. Piggy. Okay. Hvor fører den her vej til? Jeg vil nærmest være med, at det blinker. Oh, ikke blinket. Yeah, yeah, yeah. Åh, den er også låst. Perfekt. Nice. Okay, var det hårdt at komme op. Alright. Så lad os gå derned. Og skubbe vores lille ven ned af... Hvad hedder sådan noget her i virkeligheden på dansk? Obviously det hedder en event på engelsk, men... Hvad hedder sådan en på dansk? En luft... Jeg har ingen idé. Jeg har ingen idé, hvad det hedder. Nej. Nah. Lige en rutsjetur, wiii! Var det en nice rutsjetur? Ja, det tænker jeg nok. Ja, jeg tror han hyggede sig. Oh, vi er her tilbage! Oh. Fuck. Why is this so creepy, huh? Hvorfor er der musik? I don't like it. But... In the same time, I kinda do. Because... Both. Den dør fucked. Alright. Let's go this way. Jeg håber på, at jeg finder chokoladekage. Hej! In the theater, behind the light. Coming!
Well, that was weird. Okay. Så der er en nøgle i theater. Og hvor er theater henne? Ingen steder. Well, bro. Hvor er julegen? Åh, vent. Er det der, hvor jeg var i starten? Sådan helt i starten? Åh, det er nice. Jeg kan godt lide, at det hele er sådan en connector. Jesus. Hvem fanden spiller klaver? Well, I don't like it. Please don't do that. Okay, lad mig lige se, hvad der er herovre. Nothing! Please don't play the piano. It's kinda creepy though. Jeg kan gemme mig her. Well, I mean, that's good to know. Og der, okay. Good to know, ladies and gentlemen. Remember that. Because I won't. Så hvem er det, der bliver ved med at spille klaver? Bro, er det Elton John? Ej, jeg tror, Elton John vil gå mere amok. Han spiller pretty damn nice klaver. Er det så meningen, jeg skal hoppe ned her? Øppa! Except no. Der er mere gemmested her. Good to know. Hej! Du må gerne spille videre. Hej. Jesus Christ, du. Hvorfor ryster du på hovedet? Du må gerne spille videre. Jeg sagde ikke, at du spillede dårligt. Jeg undrer mig bare over, hvem der spiller. Hello? Bro? Oh shit. Jesus, I don't like this. Han var nu meget god til at spille. Imagine at opleve sådan noget her i virkeligheden. Jesus Christ. Jeg tror, jeg kommer til at få et chok lige om lidt igen. Not gonna lie though. Hello? Hej? Hvad? Du er faldet i søvn. Det forstår jeg også godt. Åh, det var her, han stod. Oh god. Oh my god, stop doing that. Yo, hvorfor er... Oh my god, Jesus Christ, stop doing that. For fuck's sake. Fucking hell. Bro, jeg vil ikke se Nemo. Jeg har set den et par gange før. Kan vi ikke se... I don't know, 50 Shades? Who's down for that? Jeg tror, der er rigtig mange mænd her, der gerne vil. I don't know. Okay, let's see Reload. Oh, dude. Det er det gamle videoklip. I don't like that. It's creepy. Åh nej, der sker noget herinde. Nemlig. Okay. I don't like this at all. Fuck. Oh my god. Okay, ved du hvad? Nah, jeg tror, I'm good. Jeg er rimelig sikker på, at der ikke er noget vind her. Men mindre, at jeg kom til at puse for meget, da jeg snakkede. Hello. Oh! Hej! Okay, jeg skal nok finde. Hvorfor prøver du ikke at finde? Er det fordi, der er et eller andet her, der skræmmer dig væk? Oh god. I don't know. I don't know if I wanna know. But we'll find out. Let's go up. Okay. Down here. Der kommer et kæmpe jumpscare nemlig. I am so ready. Come on man, I'm a big boy. I won't get scared. Big boy, big ass. Oh, nice gemstone. Oh! Fuck my, oh my god, oh my god, okay. Oh my god. Bro, det var ikke sødt det der. Holy shit. Jesus Christ. Oh. Good to know. Good to know. Vi ved, at han er gået nu. Jeg håber, det var ham. Hvordan f... Nå. Åh, det der chok, det var... Jeg var ikke forberedt. I mean, jeg sagde, at jeg var, men det var jeg også.
jeg var bare ikke forberedt. Jeg var forberedt, men jeg var ikke forberedt. You know what I mean? Jesus, jeg spytter på min computer. What is this? Jeg er blevet til en springvand, I guess. Okay. Good job. Alright. Now, can we close this movie? Can we like shut it down? Exit to the third floor. Find Father Martin on the third floor. Nå, det var det, vi skulle... Hvem fanden åbner døren her? Hello? Hello? Hvem åbner døren? Oh, shit. Det er kinda creepy, though. Skal jeg gå en samme vej tilbage? Well, I guess that's a yes. Please don't jump scare me. Just go, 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 go. Oh my god. Nope. Close that. Be good. Be good, G. Alright, så burde jeg tør jeg åbne den her dør? I'm kind of scared. Hello? Who's there? Oh, naked man. Well, I guess I'm going this way. Jeg vil ikke være naked ligesom ham. Naked. Nej, nah, jeg går. Alright. Lad os lukke den her dør. Føler mig meget mere sikkert. Hello? Er der nogen hjemme? Åh, det dufter hjem. Hvad var det, jeg så? Nå, okay, det er bare en glitch. Åh, vi er her! Hej? Du ser lidt sur ud. Den der var åben for ikke så lang tid siden. Okay, jeg går op ad trappen, okay? Ja, det vil være rigtig nederen for mig, hvis der er nogen, der følger efter mig. Jeg vil være rigtig bange, hvis der er nogen, der følger efter mig. Så jeg håber ikke, der er nogen, der følger efter mig. Lad os håbe, man ikke følger efter mig. Amen, jeg vil skide bukserne igen. Men hej? Nå. I guess not. Han kunne vist ikke lide mig. I mean, jeg lugter også. Alright, I guess vi tager elevator til hvorhen? Oh. This elevation is a key. Well, where the hell do I find a key, huh? Well, that's a good question. Så jeg kommer herop for ingenting. Oh, der er en dør. Nå, no. Nevermind. Wait, where do I supposed to go? Oh, han er gået. Oh. Men måske ned? Jeg har ikke været ned. Hello? Naked? No, oh my god, Jesus. Could I stop doing this? Hvem er det, der siger... Du er ikke uhyggelig. Det er her, vi startede. Det er ret nice. Det hele connecter sammen. Men jeg troede, jeg havde elevatornøgle. Er det not? Okay, vent. Lad os lige prøve at gå op igen. Alright. Så. Der må være en dør. Aha. Yeah. Smart people things are like, huh? Smart people keeps going. Smart people don't... Han ser deprimeret. Måske skal jeg over hen til ham og trøste ham lidt på ryggen. Det kan være, jeg rører lidt ved hans ass, hvis han vil have det. Bro, er du okay? Skal jeg komme og trøste dig? Vil du have, at jeg skal røre din ass? Well... I mean... Oh my god, ja, yeah. Han er klar til at blive rørt. 100%. Bro, vil du have det? I'm coming tættere på. Don't get spooked.
Der er tækket. Okay, ved du hvad? Jeg tror, jeg går videre. Alright, lad os gå ind i køkkenet igen. Igennem det her. Okay, Spider-Man. Hvorfor er jeg heroppe? Why am I here? Hvad er formålet? Hvad er det, fordi jeg skal gemme mig for nogen? Hvad? Well, der hoppede jeg ned. Men hvad var formålet med at komme derop? Gemmeleg? I guess so. Alright, så jeg har kind of brug for flere batterier. I mean, jeg har stadig 3 batterier, men dem kommer jeg til at bruge rimelig hurtigt. Hallo? No. Dude, kender du en vej ud herfra? Jeg tror, du har været her længere tid, end jeg har. Damn, jeg kan ikke lade være med at kigge på den. Oh god, okay. Reload the thing. This door? Tell to the yes. Alright. Det her ligner det der sted, hvor jeg startede. Altså, det der. På den anden side, selvfølgelig. Kan jeg gå ikke mere? Åh, oh, det kan jeg faktisk godt. Ved du hvad? Lad os gå her ind først. Pool table. Ja, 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 ja. Er du okay? I mean, dine hænder er helt fucked. Jeg ved ikke helt, hvad han laver. Bær han til, hvad? Jesus? Bær han til mig? Bær han til at få hænder tilbage? Oh, hej! Hvorfor er det alle bær? Well, this is kind of weird and scary. I don't like this. Jeg beder jer om at lade være. Haha. Hvis der er en, der bider, imens han skider, ikke? Damn, jeg vil være hans bedste ven. Well, I guess ingen bedste ven til mig. That's why I'm lonely. Hej? Hvorfor beder I? Må jeg spørge? Either way, jeg lader jer være alene. Lad os se, hvad der er her. Hej! Er du også i gang med B? Jeg skal nok lade dig være alene. Er der også nogen her, der bærer? Der er en. Hej! Er du på vej væk? Der er også en til. Okay, jeg tror, jeg går. Oh my god, stop. Hey! Hvorfor er det her vindue åben? Har du smidt en anden person ud? Hallo? Der foregår et eller andet ondt. And I don't like it. Like, I absolutely don't like this. Oh my god. Den her lang gang ser rigtig kedelig ud. Batteri? Yeah! Tænk nok, du var det værd. Alright, jeg går ud fra, at jeg skal ud af vinduet. Ikke den vindue. Den her vindue, let's go! Oh my god, der er langt ned. Der er flere, der bærer. Og en kirke, der larmer. I'm coming for that ass. I'm coming for that ass. No way, Jose, I'm not. Oh bro, just stay right there. I'm coming right to you. Alright. Hvad er det, jeg ikke vil gøre for at få nice ass om hans? Hej. Bro, hvad er der sket her? God hates sickness. What kind of sickness are we talking about? Excuse me? Dude, vi havde en date. Jeg skulle klappe din ass. Hej. Well, I don't like this at all. Okay. Be a good man, be a real man. Lad os se, om jeg presser den. Okay, pres. Okay, jeg skal lade som om jeg er pres på i en kirke og ikke på toilettet. Okay? Jeg skal ikke presse noget ud. Ja, nu skal jeg lade som om jeg er en hej! Am I ready? I don't know. Hej? Er vi gode venner nu? I don't know. Så hvad er det, der sker? Vent! My job. You alone shall escape Metalva. This is your penultimate act of witness.
The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be free. Now, my son. Jeg er kinda glad for, at han døde, fordi han var fandme underlig. Jesus Christ. Well, I'm sorry, Father Martin. Well, jeg ved ikke helt, hvorfor det her skete. I mean, han offrer sig for... Well, I don't know. Is this the right way? Hi, gentleman. Oh, hey, that's kind of you, sir. Well... Don't mind if I close these doors, because, manners, you know? And, nothing else? Okay, God always provides a way. Alright, God, Jesus, God. Alright, I guess, Father Martin død. Jeg ved ikke helt, hvad der skete med ham. I mean, han, jeg skulle følge efter ham, lige så snart jeg fandt ham, så døde han. Så, like, lige så snart jeg fandt ham, så hænger han der. So, I don't know. Oh, wait, are we... Okay. Are we doing this, huh? Let's go. Jeg har løbet og sprintet godt... Oh, shit. This way? Oh my god. Okay. Gemmer. Ikke ind i lyset, fuck mig. Oh god. Batteri! Oh god. Ah! Fuck mig. Ikke røg min røv. No, oh my god, jeg kan høre det hele. Oh, he's kind of slow. You know what? I like that. I like slowness. This way. Which way? Oh my god. Okay, in på toilettet. Luk den af der. Der er optaget. Der er optaget. Bro, der er optaget. What the fuck? Jeg kan ikke have skill. Dude. Er det sådan folk gør her i sindssyge hospital? Sådan ikke, når man er på toilettet, så skal man skide? Privathed? Hello? I guess not. Oh god, okay. Okay, gem mig hurtigt, gem mig. Hej! Nå, jeg troede, du var en, der død. Okay. Well, that was quick. Jeg gik ikke for meget hurtigt denne gang. Kan jeg hoppe på sengen? God, jeg kan høre ham lige uden for døren. Tænk, hvis jeg kunne se hans skygge gå. Det var virkelig nice. Det var virkelig nice. Jeg hører ham lige her. Oh! Nice feet, bro. My time has come. Oh fuck. Fuck my. Okay, my time hasn't come yet. This way. Yes, this is the way. Oh, you clever bastard. Please ikke rive mig ned. Oh my god. Okay. Skal jeg skynde mig? Is this what I'm supposed to do? Okay. Go. Elevatoren lige her. Let's go, baby. Let's take it to... Hvor er de her på? Jeg er på vej ned. Excuse me, jeg gik hele vejen herover for at tage et elevator ned. What is this?
Og vi er tilbage i starten. Og why are we going further down? Hello? Can we stop? Can we stop? Oh. Find another way out. What is this? Hello? Yo, what the hell er det her? Jeg føler mig mere sikker, hvis jeg lukker døren. You know? Er det her is? Eller hvad er det? Krystal? We good. Der skete ingenting. I hope so. Nope, der skete ikke noget. We good. Good to go. Good to gang, men ja. Åh, men det her logo. Det var her, vi så. I kameraet i starten. Der var der tre soldater, der døde af Wall Rider, tror jeg, det var. Lad os optage det her. Lad os lige starte lave en vlog her. Hey guys, velkommen tilbage til min kanal. Og nu er vi hen til Murkoff Corporation. Og som I kan se, jeg er i gang med at lave en room tour. Det er pretty damn nice, fordi at det er et stort sted. Meget underholdende sted, og der er is overalt. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Is eller krystal, whatever det er. Men det er meget interessant. Og der ligger bare en random arm der. Det er også meget normalt, at sådan nogle ting sker. Så er der også slut vloggen, fordi, I mean, man skal jo slut på et tidspunkt, right? Det er meget kort vlog, men altså, it is what it is. Det her, det ligner sådan en zombie outbreak eller sådan noget. I mean, der er lys, så det er altid noget. Jeg kan høre et eller andet. Luft eller noget. Well, det her ser ud som om, der er en eller anden, der splatter ordentligt ud. Holy shit. Sikkert en tyndskede, han havde. Så hvad er der sket her? Er det noget usædvanligt? Eller er det bare mig, der er dum? Er det her jeg tror bare, jeg går. Vi er her ikke for at snakke om, hvordan x-ray og hvordan folk ser ud. Vi er her for at finde en vej ud. Hop. Der er det. Kan vi kan vi gå ud her? Jeg tror, det er meget tyk glas, det her. Which way to go? This way? I don't know. Damn. Fuck, I don't like this. Jeg har virkelig meget gudshed. Oh shit. What? Oh my god, er det Wall Rider? No way. Skal jeg også kæmpe med Wall Rider? Well, what am I supposed to do? Cry? Gemme mig? Hvordan kan jeg gemme mig for et spøgelse? Hvem lukker denne der? Excuse me? Oh my god, okay. Vi fandt ud af, hvem der lukker der. Little pig? Nah, big pig. I'm a big piggy. No escape. Oh. Ja, optager det. Så guys, vi er gang med at lave... man kan ikke se det. Jesus Christ, han... Holy shit, han blev tæsket. Well, I guess Big Piggy døde. Jesus Christ, okay, men var det ikke meningen, at vi skulle gå denne vej? Udgang? I don't know. Hello? Men det hele lukkede jo. Det kan være, jeg skal tilbage. Ja, det hele er lukket. I guess we go tilbage? Men hvor skal vi hen? Man. Han burde være med til Minimatam. Ham her, hvad hedder hovedpersonen? Eller ham jeg spiller? What a nice joke. Look at him go. Alright, I guess we go to... Hvad?
Hej. Er det Stephen Hawking? Who are you? No, I don't. It warns of a nanohazard. Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered. Urkov discovered in my research a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary. Mind over body. It was foolish and wrong to say we could control it. To use madmen to make something so strong. So did have to stop him to murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done. No one can get out of this place while he lives. Jo, han snakker så om, jeg har superkræfter. Find Billy in the main laboratory. How about now? Okay, I guess you'll be... Okay, okay, bro. Han begynder at blive lidt crazy. Bro. Bro, jeg skal seriøst lave outro. Okay, vent. Jeg går lige væk fra ham, sådan der. Meget bedre rum. Alright, så ham, Stephen Hawking og jeg, vi siger, jamen tak fordi I så med i den episode af Aflast med mig, og jeg tror næste episode bliver den sidste episode. Medication. Men ja, jeg tror næste episode bliver sidste episode. Jeg ved ikke, hvor langt det kommer til at være, men jeg vil i hvert fald lave den som sidste episode, fordi jeg tror, vi er rimelig tæt på slutningen. Det eneste, jeg ved, det er, at vi skal dræbe ham der, hvad hedder han, Billy, som er Wallrider. Så det bliver spændende. Jeg har ingen idé, hvordan man gør det. Og ham der Big Pig, han blev fucked sådan rimelig hårdt. Så nu må vi se, hvordan at jeg dræber ham. Men either way, jeg håber, I har nyt serien indtil videre, og jeg håber, jeg ser jer i næste episode. Så ja, vi ses der.